Goddag, mit navn er Lars Valdemar. Jeg har lovet, at jeg vil fortælle lidt om, hvordan det er at være kunstner her i midt i en coronatid. Og det er jo en underlig tid, hvor alt er aflyst, og mange ting flyttes til efterår, til næste år. En meget usikker tid, en tid, hvor vi ikke har noget socialt kunstner imellem, stort set. Det er da heldigvis ikke alt, der ligger stille, og ikke alt, der er blevet flyttet. Og meget passende til den tid, vi befinder os i, er jeg så i gang med et par atypiske projekter for mig. Det bliver til en genforeningsskulptur, som skal stå i Broager. Og så lige til mit andet større projekt her, det er at lave et udkast til et korttæppe. Derudover har jeg så de ting, jeg normalt arbejder med, som jo er de naturinspirerede ting.